Hej og velkommen til endnu en video. Jeg hedder Maria. Tak fordi du er dig, og du er en del af kanalen. I dagens video skal vi lave endnu en, jeg laver jeres slimopskrifter, og jeg har bare mega meget glædet mig til at lave dagens video. Men det der også kommer til at være specielt for dagens video, det er, at der kommer til at være en giveaway. Så husk lige at høre efter i slutningen af videoen, hvor jeg fortæller dig, hvordan du kan deltage i dagens giveaway. Men lad os komme i gang med første opskrift. Den første opskrift er fra Anemones Kreaverden, og hun har en super simpel opskrift. Vi skal bruge en helt bøtte gennemsigtig lim. Jeg bruger den fra Søsterne Grene til den her video. Så skal vi tage noget frugtfarve, og vi bestemmer selv, hvilken farve. Jeg har valgt at bruge en grøn. Så skriver Anemone, at vi skal tage en lille smule barberskum i. Og hvis I kender mig, så ved I, hvordan jeg har det med barberskum. Det er ikke på grund af duften. Og lidt af det også, men det er også på grund af konsistensen. Jeg kan slet ikke have det, så jeg gør det for jeres skyld. Men Anemone skriver en lille smule barberskum. Og så skriver Anemone, at hvis det ikke har samlet sig, hvilket det ikke har, så skal vi putte en lille smule kontaktlinsevæske i. Tusind tak, Anemones Kreaverden, for den her opskrift. Du sagde også selv, den var anderledes. Det er den også. Den er super sjov. Så man kan se, klister den en lille smule, men det er fordi, at jeg simpelthen ikke har mere kontaktlinsevæske. Men mega fed opskrift. Super fedt, at man kan bruge barberskum i stedet for natron, hvis man ikke kan lide natron. Men tak for opskriften, Anemone. Jeg er helt vild med den. Men lad os komme i gang med næste opskrift. Næste opskrift er fra Cecilie, og hun har faktisk skrevet en opskrift, som jeg har haft lyst til at prøve i ufattelig lang tid, og I har alle sammen efterspurgt den rigtig meget her på kanalen. Men det er nemlig en slim ud af shampoo og sukker. Det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge gennemsigtig shampoo, og det har jeg her i skålen. Og så skal vi bruge 1,5 spiseskefuld sukker. Hvis vi bruger mere end 1,5 deciliter shampoo, så skal vi fordoble vores sukker. Nu skriver Cecilia, at den skal i fryseren 2 timer, før vi kan begynde at lege med den. Så har vores sæbeslim været i fryseren i 2 timer. Jeg kan se, at den er super frossen, men det kan godt være, fordi min fryser er sådan ret kold, som en fryser nu er. Men den har ikke været mere inden end 2 timer. Lad os prøve at se. Jeg kan faktisk godt se potentialet i sådan en her slim. Jeg tror, jeg har lidt svært ved sådan at kalde det en slim, men det er en meget, meget, meget sjov konsistens, og jeg kan faktisk godt forestille mig, at det kunne være mega fedt at putte i en klassisk slim, altså sådan en gennemsigtig en med lim og det hele. Jeg tror, det vil faktisk give en rigtig sjov konsistens, især hvis man gør det, imens den er frossen. Jo mere sådan optøet den bliver, jo mere slimagtig bliver den faktisk. Kan I se? Altså det er selvfølgelig, det er slet ikke en klassisk slim, men den har utrolig meget sjov i sig. Kan I se det? Men tusind tak for opskriften. Sidste opskrift, vi skal lave, er fra Celeste. Og den lyder rigtig, rigtig spændende, så lad os komme i gang med det samme. Det første, vi skal bruge, er, at vi skal bruge 4 spiseskefulde lim. Hun vælger ikke, hvilken lim vi skal bruge, så jeg vælger at bruge den nye gennemsigtige, jeg har på webshoppen, som er mega fed. Så skriver Celeste, at vi skal tage 3 pump af sådan noget her skumsæbe. Jeg har købt mit i Tyskland. Så skal vi tage en lille smule balsam. Og så skriver Celeste, at vi skal tage noget silk clay. Jeg vælger at tage noget af den sorte. Det er ikke så tit, jeg laver en sort slim, faktisk. Og husk på, jeg laver opskriften præcis som I skriver det, og det betyder også i den rækkefølge, I skriver det. Og så skriver Celeste, at vi skal til at aktivere den. Hun skriver ikke, hvordan hun gerne vil have, at jeg aktiverer den, så jeg gør det på min måde. Og det er simpelthen at tage en lille smule natron, og så bagefter noget kontaktlinsevæske.
Celeste, den her slim, den er mega, mega fed. Som I lagde mærke til, så klister den en smule. Men det er sådan en mærkelig måde, den klister på, fordi den klister ikke, når man tager den af hænderne. Jeg er også helt vild med, at den er så fluffy, selvom at jeg ikke har brugt barberskum. Og det er simpelthen fordi, at man skulle bruge det her skumsæbe, som duftede af himbær, så det dufter bare mega lækkert, den her slim. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide den sorte farve. Det er ikke så tit, man laver sådan en grå slim, og det ligner nærmest nu sådan noget her marmor. Og til alle jer, som har været så mega søde og sende jeres opskrifter ind. Jeg er så taknemmelig for hver enkelt opskrift. Og selvom jeg ikke lige vælger din, så er det 100% sikkert, at jeg læser den. I dagens video, som lovet, er der også en giveaway i gang. Det vil sige, at det du skal gøre for at deltage, det er, at du skal skrive en slimeopskrift hernede i kommentarfeltet. Det er super vigtigt for at deltage. Derefter skal du sørge for, at du har abonneret her på kanalen. Igen, det er super, super vigtigt. Og så skal du have lov til at lave slim derhjemme for at kunne deltage. Når du har skrevet din opskrift nede i kommentarfeltet, så kommer jeg til at trække lod mellem alle kommentarerne med opskrifter. I næste video, det vil sige del 8, hvor jeg laver jeres opskrifter, så kommer jeg til at fortælle, hvem der har vundet. Det du kan vinde, det er simpelthen sådan en mystery slim box fyldt med alle mulige fede ting, som man kan lave slim af. Det vil sige lim og glimmer og alt muligt. Men jeg kommer ikke til at fortælle mere om det, fordi det kommer til at være en surprise. Så husk, gå ned og skriv i kommentarfeltet en rigtig fed slimopskrift. 2. Abonner her på kanalen, super super vigtigt, og husk lige at få lov af dine forældre til at lave slim. Men tusind tak fordi I så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!